Vi skal prøve at se nærmere på en anden ordens differentialligning med konstante koefficienter. Og den ligning, vi skal prøve at løse, differentialligning, vi skal prøve at løse, det er den, der er givet her. Og det første skridt, vi gør, det er at opskrive det karakteristiske polynomier. Som egentlig er en eller som vi får ud fra differentialligningen ved at indsætte y lige med e opløftet i r gange t. Og så se på, jamen, hvad bliver resultatet af det her op. Så lad os lige prøve at sige, jamen, px, hvis vi kalder det karakteristiske polynomium, så kan I lige prøve at skrive det karakteristiske polynomium i det her felt. Den måde, det karakteristiske polynomium kommer til at se ud på, det er, at her til den dobbeltafledte, der kommer der en r i anden ind. Her ved den første afledte kommer der en faktor r ind. Og hernede, der kommer der bare et tal ind. I stedet for y dobbeltmærke og y mærke og y, så skriver vi de størrelser her. Så vi har r i anden plus 8 r plus 16. Og det, der så er interessant at undersøge, det er, hvornår. Okay, det skal ikke være p af x, det skal være p af r. Hvornår det her karakteristiske polynomie er 0. Så vi skal egentlig have løst den her ligning. 0 lige med r i anden plus 8r plus 16. Godt. Og til det formål kan vi først beregne diskriminanten for at finde ud af, hvor mange løsninger der er. Og der kan I skrive værdien af diskriminanten i det her felt. Godt. Værdien af diskriminanten er givet ved det her udtryk, nemlig b i anden minus 4 gange a gange c, hvor b det er den her størrelse, står her. A det er koefficienten for en r i anden, og så har vi c, der er 16. Så vi har 8 minus 4 gange 1 gange 16, det giver 0, så resultatet herover det var 0. Og når diskriminanten er 0, så betyder det, at der kun er én løsning til polynomiet herop, eller til angrebsligningen. Og den finder vi hernede, så vi siger, at r er lige med minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten, delt med 2 gange. Og sætter vi værdierne ind her, så minus b, det er så minus 8, plus minus kvadratroden af 0, delt med 2 gange 1. Så det bliver minus 4, vi har minus 8 delt med 2, plus minus 0. Så svaret det er minus 4 her. Så langt så godt. Når vi ved, at diskriminanten er 0, og vi har bestemt r, så kan vi i bogen finde en løsning til differentialligningen, at den nemlig skal have den her form med en konstant a gange e opløftet til r gange t plus en konstant b gange t gange e opløftet i r gange t. Sådan der. Og så skal vi egentlig bare have indsat den værdi af r, vi har fundet, og så har vi vores generelle løsning. Så der har vi y af t, den er lige med a gange e opløftet minus 4 gange t plus b gange t gange e opløftet minus 4 også gange t. Sådan. Så det er vores generelle løsning til differentialligningen. Hvis vi ville, kunne vi prøve at differentiere den to gange, eller en og to gange, og så sætte ind i den oprindelige differentialligning, og så se, at det faktisk går op. Det vil jeg ikke bruge tiden på. Vi kan også prøve noget andet, og det er at sige, nu vil vi gerne finde en specifik løsning, der opfylder to startbetingelser. Og de to startbetingelser, jeg tænker på, det er, at funktionen til tiden 0, den har en værdi på 1, og at den afledte, altså y-mærke til tiden 0, den har en værdi på
2. Og for at jeg kan bestemme A og B ud fra det her, så skal jeg først have bestemt, hvad er Y mærke af T. Den skal jeg have skrevet op her. Det kan jeg lige få lov til at starte med at gøre. Det får jeg et øjeblik til nu. Godt. Skal vi bestemme Y mærke af T, så skal vi differentiere udtrykket herop. På den første plads så har vi A gange den størrelse herover. E opløses minus 4 gange T, så minus 4 kommer ned foran, så vi får minus 4 gange A gange E i minus 4 gange T. Og så har vi plus den størrelse herover. Jeg skriver det altså lige nedenunder, fordi ellers så bliver det lidt for gnidret. Så siger vi plus. Og så kan vi differentiere den størrelse herover. Vi har en konstant. B gange T gange E opløftet i det her. Hvis jeg nu differentierer T først, så får jeg bare B gange E i minus 4T tilbage. Bagefter holder jeg T fast. Sådan der. Og så skal jeg differentiere E opløftet minus 4 gange T. Så der får jeg en faktor minus 4 ned foran. Og stadigvæk E i minus 4 gange T. Så langt så godt. Så det er det, der skal stå herinde. Eventuelt kan vi lige ændre det her til minus 4 T gange B gange E i minus 4 gange T. Godt. Så skal vi prøve noget andet. Fordi nu skal jeg prøve at tage den generelle løsning, vi har, og sætte ind herover, og så kan vi prøve at se, om vi kan bestemme A og B ud fra det. Så det første, vi gør, det er at prøve at indsætte T lige 0 i den generelle løsning, altså det, vi har herover, og der kan jeg lige prøve at skrive resultatet i det her felt. Og vi skal gøre cirka det samme, indsæt T lige 0 i den afledte, altså det udtryk, der står herover. Sådan der. Og resultatet skal jeg skrive her i det her felt. Det får jeg et øjeblik til. Godt. Sætter vi T lige 0 herind i den generelle løsning, eller den løsning, vi har fundet herop, så har vi E opløftet i 0. Det giver et 1-tal. Så derfor får vi A gange 1. Det vil bare sige A. Og så har vi B gange 0. Nå, så er vi egentlig færdige, fordi så hele det her led falder ud, når T er lige 0. Tilsvarende ved y mærke, kan jeg gå ind og finde e opløftet i minus 4 gange t. Det giver et et-tal. Så der får vi minus 4 gange a plus b gange 1. Det vil så bare sige b. Og den sidste herover, der har vi t, der bliver ganget på. Det vil sige, at den del forsvinder. Så nu er vi nede på, at vi har et udtryk for y0 og for y mærke til tiden 0. Og det kan vi kombinere med de to startbetingelser. Det giver følgende to ligninger, nemlig at a skal være lige med 1, altså y0, det var a, skal være lige 1, og vi har minus 4a plus b, at det skal være lige med 2. Og a er givet her, og så kan jeg prøve at se, om I kan beregne værdien af B og skrive feltet herover. Det får jeg et øjeblik til. Og den måde, vi bestemmer B på, det er, at vi indsætter A i ligningen hernede, så får vi minus 4 plus B. Det skal være lige med 2. Og det betyder, at B skal være 6. Vi kan flytte de her minus 4 over på den anden side. Så får vi B lige med 2 plus 4, altså 6. Så nu har vi bestemt både A og B, og det kan vi så indsætte i vores løsning herop, og så den specifikke løsning til differentialligningen med de her startbetingelser bliver så y og t er lig med 1 gange e opløftet minus t, eller minus 4 gange t, plus 6 gange t gange e opløftet minus 4 gange t. Og prøver man at indsætte den her, og sætte t lige 0, jamen så kan vi bestemme de første afledte her, og vi kan også se, at den opfylder differentialligningen helt generelt.